Opgave E6. Temperaturfølsom modstand. A. Bestem NTC-modstandens resistans ved 20 grader. Beregn strømstyrken gennem NTC-modstanden ved denne temperatur. Jeg starter med at aflæse NTC-modstandens resistans ved 20 grader, og den aflæser jeg til at være 1,24 kilo ohm. Ud fra det kan jeg ved hjælp af Ohms lov, som hedder I lige med U over R samlet, beregne strømstyrken gennem NTC-modstanden. Men først og fremmest skal jeg beregne R samlet, som jeg finder ved at sige resistansen af NTC-modstanden plus resistans resistans. Og jeg kan bare lægge dem sammen, da de er koblet sammen i en seriekobling. Og jeg får den samlede resistans til at være 2560 ohm. Så kan jeg sætte mine værdier ind i Ohms lov og få ud, at strømstyrken er 0,0019 ampere, hvilket svarer til 1,95 milliampere. Opgave B. Bestem den temperatur, NTC-modstanden opnår, når omgivelsernes temperatur er 19 grader. Gør herunder rede for de relevante antagelser. Jeg starter med at finde effekten P af NTC-modstanden, og der bruger jeg formlen P er lige med R gange I anden. Derudover har jeg en anden formel for P, som siger P er lige med alfa gange NTC-modstandens temperatur minus omgivelsernes temperatur. Så kan jeg sætte de to effekter lige med hinanden, altså jeg sætter de to ligninger lige med hinanden, så jeg får, at R gange I anden er lige med alfa gange T minus T0. Og i det udtryk, der isolerer jeg R, og får den ligning ud, der hedder R er lige med alfa gange T minus T0 over I anden. I den ligning indsætter jeg så mine værdier, og får denne her ligning ud. Og ud fra den her ligning kan jeg se, at det er en ret linje med hældningen 0,25, og at den skærer y-aksen i minus 4,75. Og grunden til, at jeg tager værdierne fra ligningen i minus 3, det er for at få det til at passe med enhederne på grafen i opgave A. Og for at kunne indtegne linjen på grafen, så vælger jeg at finde to punkter, og det gør jeg ved at sige, at jeg gerne vil finde et punkt ved y-værdien 0,8, sætter jeg ind i ligningen og isolerer for x. Det samme gør jeg så ved 1,4. Så indtegner jeg punkterne på grafen og tegner linjen. Og så ved jeg, at skæringspunktet af de to grafer svarer til NTC-modstandens temperatur, og så aflæser jeg skæringspunktet til 23,3 grader.